Kasper Nørmark. Dr. Jannik Sivbæk. Målet med vores forsøg er at bestemme indholdet af ascorbinsyre i 3 C-vitaminpiller af 60 mg. Først tager vi 3 vitaminpiller, putter dem ned i en kolbe og afruller vægten af indholdet. Herefter putter vi 20 ml demineraliseret vand i. Når det er gjort, så opvarmer vi dem, så pillerne forsvinder eller opløses i vandet. Nu nedkøles opløsningen, og vi tilsætter yderligere demineraliseret vand op til, at vi når en volumen på 100 ml. Og nu skal vi så have begyndt vores tildrøbning af vores stativ her. Det vi kommer i her er NaOH, den stærke base. Den her er vores pH-måler, som er tilsluttet computeren og T-Inspire, så den hele tiden opdaterer løbende på pH-værdien, vi holder øje med den. Det hernede fungerer lidt som en lille magnet, der snurrer rundt for at holde opløsningen i bevægelse, og den er for at cirkulere pH, og det er vores NaOH. Nu påbegynder vi vores tildrøbning af NaOH, og vi holder selvfølgelig stærkt øje med pH-værdien, for det er selvfølgelig ekvilienspunktet, vi skal forsøge at ramme. Hej og velkommen til resultatbehandling. Vi skal nu kigge på resultaterne fra vores forsøg, hvor vi brugte NaOH, vores stærke base. Og hver gang vi har lavet sådan, at vi har et interval herovre, som er ansat, det er altså hvor mange gange vi har lavet dryppene. Og per dryp der bruger vi 0,2 mm eller milliliter. Og det har vi så her. Og som I kan se, så har vi lavet sådan en udregning, som hedder antal gange med 0,2. Altså dernede af, hvad det bliver af antal milliliter efter antal gange, vi har gjort. Så den tredje søjle, eller række nedad, blonde, der har vi vores pH-værdier. Og som I kan se herovre, der har vi vores graf, og som I kan se, så har vi eksperimentgruppen, eller punktet, det ligger lige her. Så hvis vi går ned herovre på vores skema, så kommer vi ned her og kan se, at cirka, når vi har puttet 5 ml NaOH, så sker der det, at det skifter, og det får ekvivalentpunktet, som ligger i cirka 5, intervallet fra 5 til 5,6. Og det kan vi se, fordi der er et stort skift i springene for, pH'en. For eksempel så kan man se, at den springer næsten med 0,9 her, og det samme sker her, og her så er den så sprunget med 1,2. Og her har vi så noget efterbehandling af vores data igen. Før der viste Jannik, at ekvivalenspunktet det viste sig ved 5,2 ml tilsætning af 0,100 mol NaOH. Og vi vil så gerne beregne pillernes totale indhold af ascorbinsyre. Ja, og det er jo så stofmængden, vi skal bruge. Og så finder vi vores tilsætning af vores NaOH, det ganger vi med 1000 for at få til liter. Så vores volumen i vores formel, vi skal lige have formlen først nu. Formlen for at finde stofmængden, den er N er lige med C gange V. Og så vi ganger vores volumen med vores koncentration. Det bliver 0,100 mol per liter gange 0,0052 liter. Ja. Og det giver så en stofmængdekoncentration på 0,00052 mol. Og som jeg har skrevet her, der kan du se, at vores tilsatte stof, det reagerer i forholdet 1 til 1 med ascorbinsyre. Så det vil sige, at vores stofmængdekoncentration af ascorbinsyre, den er også 0,00052 mol. Vi vil så gerne finde massen, og der bruger vi formlen M er lige med stofmængdekoncentrationen gange molær masse.
Den molære masse, den molære masse for ascorbinsyre, den finder vi ved at kigge på det periodiske system. Den er 176,124 mol per gram. Så meget vejer den. Eller nej, det er så mange mol, der er per gram af stoffet. Undskyld. Og det er vores stofmængdekoncentration gange med vores molære masse. Det får vi så i en masse, og det er 0,09184 gram. Nu siger vi bare 0,09 gram. Og når der var 3 piller i vores opløsning, så dividerer vi det med 3. Og så har vi, at mængden, altså massen af ascorbinsyre i en pille, som forsvandt, den er 0,3. Så fordi vi gerne vil have det i milligram, som der er angivet på pillen, eller på bøtten, som vores piller er taget fra, så ganger vi med 1000 milligram. Altså vi ganger med 1000 for at få det til milligram. Og så bliver der, selvfølgelig, så er jo lige en komma her, så bliver det 30,52 milligram. Og det resultat, det passer. Fordi i vores teori-sektion i vores dokument, der står der, at det er en 60 mg ascorbinsyre. Men i teorien, det er altså vores teoridel, der står, at der også er natriumascorbat i. Og da det reagerer i forholdet, da det også reagerer i forholdet med 1:1 til ascorbinsyre, vil det sige, at der faktisk kun er halvdelen af det angivede stof i pillen. Så det vil sige, at i en pille, der består 30,52 mg af ascorbinsyre, og den sidste halvdel af pillen, det er natriumascorbat.